Jeg tror, jeg skulle give noget backstory til det her. Den 5. januar 2018 døde min mor af en hjerteanfald. Og det var jo kun hende, min bror og mig i en delte lejlighed. Og det var selvfølgelig en stor chok. Så ja, så skal jeg beslutte mig for, om jeg var sammen med min far eller med min søster. Og jeg besluttede mig for min søster. I april 2018 flyttede jeg så til en lille landsby i nærheden, der hvor jeg kom fra. Og ja, indtil skoleåret var forbi, blev jeg så bare der. Det var ret afslappet egentlig. Men ja, jeg havde ikke mange venner der. Det var jo sådan 20 km fra byen, så det var den her. Ja, og så kom dagen i juli, hvor jeg skulle køre til Danmark, op til kommunen. Det var i Aalborg. Og så skulle jeg aflevere en lille ansøgning, hvor jeg kunne bo her i Danmark. Og ja, nu er jeg her. Den 8. august flyttede jeg så til Ulstrup, til min søster og min tørre, som jo allerede har boet her. Og 5 dage efter det, det vil sige den 13. august, begyndte jeg så at gå på Farsøskolen, hvor jeg gik i en ulandig klasse, hvor jeg så skulle lære dansk. Og det var, ja, det var ret neden, fordi der var bare ingen, der kunne snakke tysk eller engelsk. Og de var alle sammen bedre til dansk end mig. Og jeg forstod jo ikke noget. Så jeg havde kun få venner. Men jeg havde 2. Desværre blev de så nødt til at flytte tilbage til deres land. Eller bare flytte ud af Danmark igen. Så jeg var ret alene der. Ja, i januar 2019 skiftede jeg så fra Farsøskolen over til Ulstrup Realskolen. Jeg var færdig med at lære dansk. Det synes jeg i hvert fald lærerne. Og ja, det synes jeg faktisk ikke sagde jeg var. Jeg havde stadig svært med at forstå sproget, og jeg kendte sådan de vigtigste ord, men ikke sådan, ja, sproget som unge ville bruge. Så jeg havde stadig meget svært med at få venner. Men jeg har fået meget hjælp på vejen af min, især min klasselærer Martina. Og ja, der var stadig mange, der sagde racistiske ting til mig. Og det var ikke så tit, fordi jeg forstod jo sproget, men det blev i hvert fald bedre over tiden. Det andet punkt i mit liv, vil jeg nok sige, var dagen, hvor jeg begyndte på voksning. Det gjorde jeg i august 2019. Og ja, det var ikke sådan frit valg. Jeg blev faktisk tvunget til at begynde på en eller anden art for sport, fordi jeg var alt for tykt, og det var virkelig ondsindt. Men jeg fandt noget sjov og hjælp i det. Det hjalp mig meget med mine følelser, og hvis jeg var sur, så kunne jeg bare slå på ting som min træner. nej, men det hjalp meget. Og ja, så gik jeg til min første kamp, og så min anden kamp, min tredje kamp, min fjerde og min femte kamp. Og ved min første eller min anden kamp lærte jeg faktisk, hvor sjovt det var, og ja, hvor sjovt det kan være at have et fællesskab med nogen. Som sagt har jeg jo mistet mange venner i Tyskland, men en af dem, som jeg ikke har mistet, og som hele tiden har støttet mig igennem årene, det var Jonas. Og ja, Jonas har også været heroppe i Danmark, det var i 2020, og ja, vi har været igennem meget, virkelig meget. Han har støttet mig, jeg har støttet ham. Og i 2021, der var jeg så nede i Tyskland igen. Og igennem ham, altså igennem Jonas, mødte jeg så Robin og Toto. Og sammen med de tre har jeg oplevet meget i 2021, og de har hjulpet mig meget med mine problemer og sådan. Ja, det var bare sådan en slags pause fra mine problemer heroppe i Danmark. Så, nu er vi her i 2022, og jeg kan sige, at
flytningen til Danmark har været et stort vendepunkt i mit liv. Det har forandret mig på mange måder, og jeg har fået mange nye venner. Jeg har mistet gamle venner. Men jeg tror, hvis ikke jeg har flyttet til Danmark, så har jeg aldrig oplevet alt det her. Sådan generelt alt i mit liv. Så jeg tror, selvom det var meget hårdt og meget krævende, så var det også en god oplevelse. Så ja. Tak for at være med mig og se det her.